Passer det, at hvis jeg deler et slideshow, kan du så også samtidig optage det? Du nikker godt og godt. Jamen, i dag, så skal vi jo, som Michael han præsenterede, i gang med vores tredje tema her om nådegaverne. Og temaet er nådegaver til fremme af kirkens liv og vækst. Og det har jeg glædet mig til. Jeg synes også, det har været spændende at forberede mig til det. For det er da et emne, som egentlig kan være lidt svært lige at tage fat i. Og jeg har lyst til lige at starte samme sted, som Michael og Niels Jørgen har gjort på mange måder. Og det er, at hver gang man snakker om nådegaver, så er det ekstremt vigtigt at have fokus på kærligheden. Det er centrum for al samtale og, altså om nådegaver og alt med nådegaver, det her. Kærligheden i centrum. Og så handler det om legemet, at vi er et. Kirken, menigheden, vi er et legeme, vi har forskellige nådegaver, men vi er fælles om det. Min baggrund til det her med nådegaver og med Helligånden, den minder en lille smule om Michaels, det som han fortalte sidste gang. Jeg er vokset op i Luthers mission, og jeg husker heller ikke særlig meget snak, ligesom Michael gjorde det i Indemission, at der ikke var særlig meget snak om nådegaver og Helligånden. Så på den måde er jeg vokset op med også et stærkt fokus på Jesus og på forsoningen, og det er jeg også meget taknemmelig for. Men jeg har også følt, at jeg ligesom manglede noget, manglede en dimension. Og ligesom Michael, så begyndte jeg også at komme i Bethlehemskirken, blev konfirmeret der, og det er jo en oase folkekirke. Og så tror jeg på min første oase påskelejr, da jeg gik på gymnasiet. Og jeg var sammen med en veninde, og hun fortalte, at hun var gået til forbøn. Og så var der nogen, der havde bedt for hende, og de havde fået ord til hende, som de ikke kunne vide. Altså profetiske ord. Og det var ret nyt for mig. Jeg synes virkelig, det lød spændende, og jeg kunne ikke helt forstå det. Men det blev til en spændende rejse, hvor jeg begyndte at undersøge mere og mere her om det profetiske og om nådegaverne. Og det jeg skal nu her i dag, det er at prøve at sige lidt generelt om nådegaverne. Det jeg selv har mest erfaring med, det er med 3 nådegaver, den evangelistiske og så profetisk og helbredelsens nådegave. Og måske kommer jeg lidt ind på det, ellers så er I velkommen til at spørge, når vi har den her plenum, hvis der er noget, vi vil vide mere om. Og nu vil jeg så prøve at se, om jeg kan finde ud af at dele det her slideshow, jeg har lavet. Yes. Godt. Nådegaverne til fremme af kirkens liv og vækst. Det er simpelthen et spændende emne, fordi hvad skal vi bruge nådegaverne til? Det skal vi bruge til at fremme kirkens liv og vækst, blandt andet, og til at ære Gud. Så lad os gå lidt i kast med det her, hvad nådegaverne er. Og jeg kommer måske til at ramme nogle af de ting, som både Niels Jørgen og Michael allerede har sagt, men det er også godt med lidt gentagelser. Nådegave kommer af det græske ord karisma. Og det betyder, altså det er en gave, at det er noget, man får af noget. Altså det er gratis, den her gave, som vi får nådegaverne. Og sidste gang blev der snakket lidt om, var i hvert fald i debatten bagefter, om de overnaturlige gaver. Og jeg tror, at det er bedre at kalde det for de naturlige gaver, fordi nådegaver, det er noget, som vi alle sammen får. Det er en naturlig del af at være kristen. Og i Romerbrevet kapitel 12, vers 6, der står der, vi har forskellige nådegaver, alt efter den nåde, vi har fået. Så vi er forskellige i menigheden,
og vi har fået forskellige nådegaver, og det er virkelig, virkelig godt. Og nådegave, det er udrustning til os kristne, og det er noget, Gud giver til en bestemt tjeneste. Og vi er jo Guds menighed, vi er Guds krop, vi er hans legeme her på jorden. Da Jesus han får til himmels, så efterlod han også her på jorden, og vi er blevet Jesu krop. Og nådegaverne, det er det, der sætter os i stand til at være Jesu krop i dag. Jesus han har kaldet os til at gøre noget, som er fuldstændig umuligt. Men han har givet os nådegaverne her på jorden, så vi kan gøre det. Og nådegaverne, det er en udrustning. Det er ligesom arbejdshandskerne, man kan få på til at opfylde og udfylde den funktion, som Jesu nærvær her på jorden er, og som vi kan være for andre mennesker og for hinanden. Og man kan, at vi skal være den menigheden, vores fællesskab her på jorden, den kristne kirke, skal være for verden, som Jesus var, da han gik på jorden. Og til det, der har vi virkelig brug for Guds nådegaver. Og vi kan det jo ikke alene, og det er derfor, at vi er Kristi legeme. Jesus, han havde alle nådegaver. Der var ikke den nådegave, han ikke havde. Det er der ikke nogen af os, der har. Og derfor har vi virkelig brug for hinanden. I Det Gamle Testamente, der var der 3 typer af personer, der havde Helligånden. Der var præsterne, profeterne, og så var der kongerne. Det var de 3 eneste i Det Gamle Testamente, som fik lov til at blive fyldt af Helligånden og bruge nådegaverne aktivt. Præster, profeter og konger. Og da Jesus han blev født på jorden, så bliver han både en præst, en profet og en konge. Dem, der ledte menigheden, ledte Israel, det var også de her 3. Og Jesus har ledt kirken og leder kirken og gør det igennem os. Og hvordan kan det være nu, at vi snakker om nådegaver, når det i Gamle Testamente, at det er noget, som vi alle sammen har, når det i Gamle Testamente kun var præster, profeter og konger? Jo, der skete jo det her fantastiske, at Jesus kom til jorden, opfyldte alt, døde for os på korset og opstod igen. Og han har banet en vej til, at vi alle mennesker kan få Helligånden. Og det skete pinsedag. Pinsedag, der holder Peter en tale, hvor han forklarer om, hvad det er, der sker, ved at Helligånden kommer til jorden. Og han skriver sådan her, og det er en profeti for Joels bog, som han egentlig siger højt. Der står sådan her, at det skal ske i de sidste dage, siger Gud. Jeg vil udgyde min ånd over alle mennesker. Jeres sønner og døtre skal profetere. Jeres unge skal se syner. Jeres gamle skal have drømme. Selv over mine trælle og trælkvinder vil jeg udgyde min ånd i de dage, og de skal profetere. Og enhver, som påkalder Herrens navn, skal frelses. Apostlen Peter, han bruger det her skriftord fra Joel, for at forklare, hvad der er sket, og hvad der sker i den kristne kirke. At Gud han har udgivet sin ånd over først den her flok mennesker, apostlene, og så har han givet den til alle, der efterfølgende kommer til at tro på Jesus. Og det betyder, at vi alle sammen får Helligånden og kan lytte til Guds stemme, når vi tror på Jesus, og når vi bliver døbt. Og vi bliver døbt i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Og ligesom Jesus, da han blev døbt, så kommer Helligånden ned som en due. Så kommer Helligånden også ind og tager bolig i vores hjerte, når vi bliver døbt.
Og Helligånden, det er sådan, kan være en lidt diffus kraft, eller diffus person. Og Helligånden har altid været lidt svær at forklare for mange mennesker og for kirken. Og alligevel så har man prøvet at give forskellige billeder. Og et af symbolerne er jo netop den her due. Og en lille sjov historie hjemme fra vores lille familie, det var, at vi havde besøg af 2 af Jonathans gode venner fra børnehaven. Og de kommer fra et hinduistisk land. Og mens vi sidder og spiser aftensmad, så siger de her det her tvillingepar, vi tror på en hellig ko. Vi siger, nå ja, men det lyder da spændende. Og så siger Jonathan, ja, vi tror på en hellig fugl. Han har jo set mange af de her billeder med en due og med Helligånden. Og det er jo ligesom en måde, han har forstået Helligånden på. Vi tror på en hellig fugl, så må vi lige fortælle lidt om bagefter, hvad det egentlig helt er. Det betyder. Men fordi Helligånden kan altså være svært, det er nemmere at forholde sig til Gud Fader og til Jesus, og det kan være lidt mere diffust med Helligånden. Men Helligånden har en ekstrem vigtig rolle for os i dag. Og vi tror ikke bare på en hellig fugl. Vi tror faktisk på en god Gud, som giver gode gaver. Og Jesus, han kalder os til noget, som man på mange måder kan sige er mission impossible. Altså det er en umulig mission, men Gud, han udruster os. Og det her slide skulle lige være før med den hellige fugl her. Som Michael han også nævnte sidste gang, så er der jo nogle rigtig gode steder i Det Nye Testamente, som man kan læse, hvis man vil vide mere om nådegaverne. Romerbrevet kapitel 12 og 1. Korintherbrev kapitel 12 og 14. Og nu ved jeg ikke lige helt, hvor lang tid jeg har brugt, men jeg tænker lige at læse 1. Korintherbrev kapitel 12. Sidst der læste Michael Romerbrevet kapitel 12. Nu læser vi lige i hvert fald en del af 1. Korintherbrev kapitel 12. Så hvis jeg har en bibel foran jer, så må I gerne finde den frem. Og så læser vi i hvert fald de første 11 vers af 1. Korintherbrev kapitel 12. Om åndens gaver, brødre, vil jeg ikke holde jer i uvidenhed. I ved, hvordan I viljesløs blev drevet med til de stumme afguder, dengang I var hedninger. Derfor vil jeg gøre bekendt med, at ingen, som taler ved Guds ånd, kan sige, forbandet af Jesus. Og ingen kan sige, Jesus er Herre, undtagen ved Helligånden. Der er forskel på nådegaver, men ånden er den samme. Der er forskel på tjenester, men Herren er den samme. Der er forskel på kraftige gerninger, men Gud er den samme, som virker alt i alle. Og der kan vi godt lige stoppe op og lægge mærke til, at der står, at Gud virker alt i alle. Det er Gud, der gør det hele. Nådegaver, det er ikke noget, som vi kan gøre. Det er Gud, der gør alt arbejdet. Og det betyder, at det er også ham, der får al æren for nådegaverne. Det er ånden, som åbenbarer. Det, som ånden åbenbarer, får hvert enkelt til fælles gavn. En får gennem ånden den gave meddele visdom. En anden kan ved den samme ånd meddele kundskab. En får tro ved den samme ånd. En anden nådegaver til at helbrede ved den ene og samme ånd. Og igen en anden får kraft til at gøre mægtige gerninger. En får den gave til at profetisk. En anden evne til at bedømme ånder. En får forskellige slags tungetale. En anden evne til at tolke tungetale. Alt dette virker den ene og samme ånd, der deler ud til hvert enkelt, som den selv vil. Og så kommer der et afsnit om, at vi er Kristi legeme alle sammen. Så der er forskel på nådegaver, men ånden er den samme. Og Helligånden virker den her og deler det ud til hvert enkelt, som den selv vil. Og så slutter han af i vers 31. Men stræb efter de største nådegaver.
Og så kan man spørge, hvad er de største nådegaver? De største nådegaver, det er dem, der fremmer kirkens liv og vækst. Tungetale, fortæller Paulus om, det er en nådegave, som er for en selv, hvis ikke den bliver tolket. Men de nådegaver, som fremmer kirkens liv og vækst, det er de største nådegaver. Og hvad vil det så sige at stræbe efter nådegaverne? Jo, en forkert måde at stræbe efter nådegaverne på, det er ved at søge oplevelser for oplevelsernes skyld. Søge en eller anden følelse eller noget, som kan være spændende. Og jeg har kommet i mange forskellige kirkelige sammenhænge, hvor jeg må nok sige, at nogle gange, så har jeg søgt med en oplevelse, end egentlig jeg har søgt nådegaverne, profetiske ord og helbredelse, for at opbygge menigheden, men for at det var spændende, og jeg kunne mærke noget adrenalin, der bare pumper det ud af. Og det tror jeg ikke altid har været lige sundt. Fordi en ret måde at stræbe efter nådegaverne på, det er ved at søge at ære Gud, og det må være til liv og vækst for menigheden. Og jeg kan huske noget af starten af min vandring med nådegaverne. Der bad jeg for rigtig mange, der blev helbredt. Jeg husker det som om, at det var nærmest hver anden eller tredje bad for, som blev raske. Og lige pludselig fra den ene dag til den anden, så var der ikke længere nogen, der blev raske. Og jeg blev rigtig frustreret over det. Jeg tænkte, hvorfor i alverden virker det ikke længere, når jeg beder for nogen? Hvorfor bliver det ikke længere raske? Og så gik jeg til forbøn på Mystikkens Univers, tror jeg det hed, hvor vi var en masse kristne at fortælle om Jesus. Og så gik jeg over til Pinsekirken, det hans stand, og så bad de for mig der, en af præsterne fra Pinsekirken, og så fik han et billede. Og han sagde, at noget af det, som er vigtigt, når det handler om nådegaver, det er, hvor lægger du din identitet? Lægger du din identitet i nådegaven, eller lægger du den i Gud, og i at du er Guds barn? Hvis man lægger sin identitet i nådegaven, og der lige pludselig ikke sker noget så vil man føle det som et nederlag. Men hvis man lægger sin identitet i Jesus, så er det da ærgerligt, men det er ikke et nederlag, fordi vi kan stole på Jesus. Og det er ikke vores identitet at være den, der beder for syge, så bliver det helbredt. Fordi min identitet er at være Guds barn. Og så forklarer han, at noget af det, som er vigtigt, det er også at få opbygget sin karakter. Fordi når Gud opbygger karakteren, så er det nemlig, at identiteten bliver grundfæstet i det allervigtigste, nemlig på Jesus selv. Og det har jeg tænkt meget over lige siden. Det her med at lægge min identitet ikke i nådegaven, eller i mit virke som præst, men i at være Guds barn. Og det tror jeg er vigtigt i det hele taget i alle aspekter af ens liv. Og når det så kommer til nogle af de her nådegaver, så har vi måske ikke alle sammen profetiens nådegave. Men jeg tror, og sådan forstår jeg Bibelen, at vi kan alligevel alle sammen få lov til at profetere. Han skriver også her i 1. Korintherbrev kapitel 14, vers 31, for I kan alle komme til at tale profetisk, men en af gangen, så alle kan belæres og alle formanes. Det er nok ikke så tit, vi lige i kirke har oplevet, at der var sådan 5-6 stykker, der prøvede på at tale profetisk på en gang. Men det kunne de åbenbart finde på i Korinthermenigheden. Vi har ikke alle sammen profetiens nådegave, men vi kan alle sammen komme til at tale profetisk. Og det er det samme med helbredelsens nådegave.
Det er ikke os alle sammen, der har den nådegave, men vi er alle sammen kaldet til at bede for det syge. Vi er heller ikke alle sammen gavmildhedens nådegave, men vi er samtidig alle sammen kaldet til at give, og så videre. På den måde så er der nogle gaver, som Gud giver særligt til forskellige mennesker, men vi kan alle sammen få lov til at få brug i de forskellige nådegaver til forskellige tider. Ja. Her er der en liste, jeg håber, I kan se den, over nogen, i hvert fald en liste over nådegaver. Nu er der blevet snakket om den her tjenestens 3 farver af Christian Schwarz. Og jeg har prøvet at skrive ned nogle af de nådegaver, han har skrevet op. Jeg har prøvet selv at få sjov at udfylde den her nådegavetesten, og det var da sjovt lige at se, hvad jeg kom frem til. Men nu vil jeg godt lige have, at vi bruger et minut på at læse de her nådegaver igennem. Både hvad vi tænker, at vi har, og også hvad vi måske godt kunne tænke os. Og så fortæller jeg lidt videre om lidt. Så nu har vi lige et minut til at læse nådegaverne igennem. Som Michael også nævnte sidst, så er der sikkert også flere nådegaver, end man sådan lige umiddelbart kan finde på. Også flere, der står her. Det her det er slet ikke en udtømmende liste. Men efter om lidt, når I skal ud i grupper og snakke sammen, så skal I snakke sammen om, hvad I tror, der er jeres nådegave. Og derfor så det her lille teaser til at lige tænke over, hvad er nådegaverne. Og det her med, at vi alle sammen har fået en nådegave, en eller flere, det er ret vigtigt at kende. Jeg har læst en undersøgelse, hvor der står, at op til 80% af kristne ved ikke, hvad deres nådegave er. Og det kunne da være mega fedt, hvis vi lænder i kirke vendte om, så op til 80% af menigheden ved, hvad vores nådegave er. Fordi det hjælper os også til at vide, hvor vi skal tage del i menighedslivet. Jeg har hørt en historie om en dyreskole. Og der var mange forskellige dyr på den her skole. Der var blandt andet en fugl og en fisk, en hare og et egern. Og de var jo bedst til forskellige ting. Fisken, den var bedst til at svømme, fuglen til at flyve, og haren til at løbe, og egernet til at klatre i træer. Og en dag, så var der eksamener, og det blev besluttet, at de skulle lave noget andet, end det, de var bedst til. Så fuglen, den blev tvunget til at klatre i træer, fisken, den skulle lære at løbe, og haren, den måtte flyve, og egernet, den skulle tage svømmetimer. Og hvad blev resultatet? Jo, der var ikke nogen af dem, der bestod. Alle sammen mislykkedes. Det var kaos og fortvivlelse og frustration. Og skolens bedste elev, det blev en hjerneløs vandmand. Noget af det samme kan i virkeligheden ske i mange menigheder. Og vi sættes til at lave opgaver, som vi slet ikke er udrustet til. Og det medfører meget slid og udbrændthed og ufrugt.
Og derfor så er et rigtig vigtigt spørgsmål. Hvor tror du, at du tjener Gud og andre mennesker bedst? Jeg er så glad for, at det ikke er mig, der er kirkeværge. Det vil virkelig gå helt fuldstændig galt for Lindre Kirke. Og jeg tror også, Michael og Niels Jørgen er glade for, at det ikke er mig, der skal lave eftersyn på deres præsteboliger. For det er ikke min nådegave. Det er ikke min nådegave med kunst og kreativitet og musik. Det er godt, at det ikke er mig, der skal det. Så vil jeg godt nok blive udbrændt. Vi er et legeme. Og hvad for nogle fordele giver det at kende sine gaver? Jo, det skaber frihed. Og det skaber anerkendelse for de andre. Så behøver de andre ikke være ligesom mig. Og heldigvis, de andre de er forskellige. Jonas han har en nådegave til børn og unge på en helt unik måde. Og var det godt. Fantastisk. Og det kan vi bare velsigne, at han har den gave. Og hvad er mine nådegaver? Det er noget af det sidste her, inden vi skal ud i samtaler. En af måderne, man kan se på, hvad min nådegave er, det er at se, hvad for nogle behov ser jeg, der er i menigheden. Hvad lægger jeg mærke til? Hvis jeg nu tænker, jeg synes simpelthen, at der i lovsang er for lidt fokus på et eller andet, så kan det være, at det er fordi, du i virkeligheden har en nådegave til noget i lovsangen. Fordi du ser et behov. Det kan være en hellig utilfredshed, som Bill Hybels, han har kaldt det på en Willow Creek-konference. Noget, som brænder ind i en, det her, det må laves om, det må blive bedre. Og så er det måske fordi, at det er en nådegave, Gud han har lagt ind i vores hjerte. Hvad er det indre kald? Hvad længes vi efter? Og hvad er det ydre kald? Hvor er jeg sat her i verden? Hvad er mine naturgaver? Noget af det, som Michael også snakkede om sidste gang. Og hvad siger mine erfaringer? Vi har alle sammen masser af erfaringer. Hvor lykkes det? Hvor går det godt? Og hvad siger andre? Det er en god måde at finde ud af det på. Spørg andre, hvad tror du min nådegave er? Så gennem bøn, forbøn, samtale, og så prøv det af, der finder vi ud af, hvad vores nådegaver er til kirkens liv og vækst. Så vi i Lindre Kirke kan være i hvert fald op på 80%, der kender vores nådegaver. Så her til allersidst, 4 trin på opdagelsesrejsen. Find din nådegave. Det første, man kan gøre, det er at undersøge mulighederne. Få fat i den her bog, Tjenestens 3 farver, eller nogle andre bøger. Jeg fik faktisk en mail for en uge siden, med en, der hedder Linda Gadesbøl, som skrev til mig, at hun lige er i gang med at lægge en masse videoer op, om at lære at lytte til Guds stemme. Og dem er jeg i gang med at prøve på at se, fordi det synes jeg, det lyder rigtig spændende. Undersøg mulighederne. Trin 2. Har du lyst til den her opgave? Er det noget, du tænder på, så du ikke brænder ud? Trin 3. Bær det frugt? Går det død, eller blomstrer det? Og trin 4. Spørg dem, der kender dig. Her til vores samtale om lidt, så må jeg gerne snakke om, hvad er mine nådegaver? Hvad tror I selv, jeres nådegaver er? Og det andet spørgsmål, hvordan kan vi bruge nådegaverne i menigheden? Og så må I gerne også bede for hinanden ude i de her små grupper. Så 2 spørgsmål. Hvad er mine nådegaver? Og hvordan kan vi bruge dem i menigheden? Og så bede lidt for hinanden. Det var det, jeg havde at sige, og så bliver vi delt ud i gruppe her om lidt.